Jeg absorberer fortællingerne, givet i efterårsbladets ledningsvæv, skånsomme berøringer over det slidte violinstrenge. Bladet alle undgår at røre, og ingen vil høre blive flænset af stilheden. Det er nu, solen burde forlade sin puppe og gøre sig til glorien over den afklædte blodbøg, så nihilisten kan generobre troen på skønheden som den eneste modgift mod hans intellekt. Det er nu, hvor fuglene uprovokeret letter for græsset i sang, hvis forenede frekvenser får planetens krop til at skifte ham. Og når sollyset igen maler minderne på himlens tomme lærred, som det ar i hjerte skubber blodet rundt i legemets gallerier, gengældes elskerens overbevisning om utopi. Nu er det, tårerne nødlander på linjerne og danner brandmærker af ord. Anarkisten stopper for rødt og indser, at den skyfrie himmel er fuglenes bur. Så var der den morgen, jeg tog omvejen gennem kirkegården, for ikke at møde mig selv et tilfældigt sted i regnen. I stedet fandt jeg solen bag en ubesmykket gravsten og forstod, at ingen flamme kan adskille tornene fra rosen. Det var den morgen, skyerne lignede uigenkendelige selvportrætter, og jeg opgav at miste forstanden. Ned af en uberørt himmel glider eksplosionen af rødlige lysfænomener, som størknede blod på en betonvæg. Solen dukker hovedet under havoverfladen og søger overlevelse i den midlertidige død, før mørket indkapsler farverne. Ved strandkanten lytter jeg til konkylierne for at høre din sommerkjoles flagren overdøve de fremmede stjerner, og aldrig nogensinde igen skal fantasere om at være ufødt. Dit ansigt i mine hænder svinder langsomt ind til sandkorn, forsvinder mellem fingrene. Jeg rejser mig op sammen med solnedgangen, før bølgen griber fat om sindet. Kom tilbage, frastødte sol. Ved du ikke, at mit hjerte er mere end et etuslået kompas? Kom og pas på solsikkerne. I dets ubesatte imperium. Bladet alle undgår at røre, og ingen vil høre blive flænset af stilhed.